Jeg fik ikke lavet nogen video i går. Fodboldkanalen, så det var en katastrofe, men vi er tilbage nu. Jeg har lige pillet FIFA-kortet ned. Grunden til, at jeg pillede ned i baggrunden, hvis du kan se baggrunden, så er det fordi, at jeg har lavet noget Omo TV, og så er det ikke så smart, at der står Draxil bagpå. De kender mig alligevel alle sammen, men det er lidt, lidt for nemt, hvis der står Draxil bagved, så er det lidt for nemt. Det er goddags, her er vi. Og jeg tænker, vi har ikke lavet predictions, men lad os komme i gang med predictions nu. Lad os lave prediction i den video for alle fire kvartfinaler. Nu er det jo kvartfinalerne, mine damer og herrer. Så skriv jeres predictions på alle kampene, eller på en af kampene, hvis I har lyst. VM slutter i dag den 8. VM slutter om, mine damer og herrer, 10 dage. Ikke? Og vi har tre kvartfinaler på programmet. Den første er Kroatien mod Brasilien. Skriv jeres prediction. Og jeg siger stille og roligt 2-0 til Brasilien. Det bliver nok 2-3-0. Det bliver en stensikker sejr til Brasilien. Jeg har også oddset på det. Jeg har også oddset på, at Richarlison skal score osv. Snakker vi mere om inde på main kanalen. Så ja. Jeg tror, jeg bliver stensikker på Brasilien. Det bliver stensikkert. Og det er ligegyldigt, om de har skadet her. Ressource, det er ligegyldigt. Det er ikke... Så ja, de er vanvittige Brasilien. Det må vi bare erkende. De er vanvittige. Så ja, jeg siger 2-0 til Brasilien. Ikke? Så I skriver jeres predictions på enten en kamp eller på alle kampe. Det bestemmer I selvfølgelig selv. Ikke? Nu laver vi lige på hele ordet, fordi nu fucking er vi. Ikke? Alle kraftfinalerne. Og det bliver en spændende kamp. Jeg går ud fra, at Kroatien stille og roligt, eller Brasilien stille og roligt kommer simpelthen ind her og stille og roligt. De skal møde vinder af den her kamp. Ikke? Vinder af den her kamp her. Brasilien og Ukraine skal møde vinderne af Holland og Argentina. Og jeg kan lige godt sige, at jeg går ikke med nogen uregjort. Det bliver det sikkert. Det bliver sikkert uregjort nogle gamle. Der ved det bliver det sikkert. Men det er sikkert for længe spilletid. Men det går vi ikke med her. Vi går bare med fuld plade. Og her siger jeg, at Argentina vinder 2-1. Jeg tror, Argentina vinder. De er bedst. De er bedst, Argentina. Argentina er mega farlige, når de virkelig kører. Messi, Hopla og de andre, og de er også farlige. Alvarez er også farligt. Det er også farligt med, hvad fanden er det, han hedder? Nogle midtbanespillere er jo farlige. Ham der med Kalles, der er Enzo, og hvad de hedder. De er farlige. De Maria er farlige, hvis de spiller. Spørgsmålet er, om det er nok for Argentina at gå hele vejen. Det tvivler jeg på. Jeg tænker, Argentina, hvis Argentina møder... Jeg siger Argentina 2-1, skriver jeres prediction. Jeg tror, Holland ryger ud, ikke? Jeg vil sige, at... Ja, det sker nok, ikke? 2-1 til Argentina. Jeg vil sige, hvis Argentina møder Frankrig eller Brasilien, så ryger de nok ud, Argentina. Ja, England, Frankrig. Jeg vil sige, at Argentina er nok det er nok de fire bedste hold. Måske de ikke engang bedre end Portugal. Det kan vi ikke engang udelukke. Så jeg tror, at Argentina kommer maksimum i semifinalen. Ikke? Jeg siger 2-1 til Argentina. Skriv jeres prediction på Argentina-Holland. Og så er der Marokko-Portugal. Portugal så fremragende ud uden Ronaldo. Det må vi erkende. Flot generationsskift i gang med Portugal. Det bliver rigtig spændende at følge Portugal, hvis Ronaldo nu ikke er med. Ronaldo han bidrager ikke med noget til holdet andet, end han er sådan ligesom Daniel Alves for Brasilien. Fuck, hvor der meget støv her. Ja, der er meget, hvis man lige støver af, så er meget støv. Lige nu er der meget lys, men normalt er det sådan lidt mørkt, så kan man ikke rigtig se det, vel? For hvor meget støv. Nå, det søger ringer også dagen. Konen gider ikke gøre det, så her er vi, ikke? Fin generationsskifte for Portugal, og Ronaldo han har ligesom samme rolle nu som Daniel Alves. Han er ligesom bare med for bare ligesom at være der. Og det kan ikke udelukkes, at Ronaldo han ikke bliver udtaget til EM-slutrunden om 2 år. Det kan ikke udelukkes, hvis de har den samme træner. Det vil sådan set være et fint statement, hvis Ronaldo han ikke bliver udtaget til EM-slutrunden. Fordi det er også noget med, at han brokker sig, når han ikke bliver udtaget. Og han skrev, nu læser jeg noget med, at han troede ved at rejse hjem og sådan noget der. Ronaldo han synes jo, han er den bedste nogensinde. Og så derfor så går han fuldstændig amok, når han ikke starter eller et eller andet, du ved ikke. Så ja, han er snart færdig Ronaldo på landsholdet, ikke? Det er han snart færdig, og det kan godt være, at det er hans sidste VM. Altså, jeg ved, altså, så det kan, hvem der er træner, så kan godt være, at de tager ham med, bare for at tage ham med. Men jeg synes, at Ronaldo, han, jeg synes, at det, jeg tror faktisk, at det er hans sidste slutrunde. Jeg tror, EM er 2 år. For en halv år siden, så vil jeg sige, at Ronaldo har spillet også VM og 4 år, 100% min. Men det vil jeg sige, hans niveau. Ronaldo har haft en skandaløs dårlig VM-slutrunde. Han har filmet sig til at straffespark, han har scoret på, eller så har han ikke været i nærheden af at score. Det var der, hvor han prøver at ramme den med hovedet. Må han prøve at snitte den, men at være virkelig dårlig for Ronaldo, og Portugal har været meget bedre uden ham, så han er snart færdig Ronaldo, ikke? Det er han, ikke? Jeg siger 2-0 til Portugal her. Jeg håber på Marokko,
men jeg tror, at 2-0 Portugal, de varmer foran, de har noget at lære af, de har noget Bernardo, Bruno er varme, og de spiller frit nu, hvor de kan spille Ronaldo, ikke? Så ham den nye, der kommer ind med hat, og det er farlige sager, det er der, altså, ikke? 2-0 til Portugal, siger. Og så er der England-Frankrig. England-Frankrig. Jeg siger faktisk 3-1 til Frankrig her. Vi giver den bare gas, ikke? Frankrig favoritter, og det er måske voldsomt at sige, at det går 3-0 ind. Det er nok mere realistisk med 2-1 til Frankrig. Men jeg siger 3-1 til Frankrig. Jeg tror simpelthen, forskellen holdene er meget lige, når du går ind på dem. Det er meget lige. Men Mbappé, ja, det er simpelthen for vildt, ikke? Lad os se her. Okay, venskabskampe. Her gruppe D ved Europa. Okay, der blev det 1-1 for 10 år siden. Det kan vi rigtig bruge til noget. Så er der Eurogruppe. Så 2004 mødte hinanden 2-1. Så det er jo heller ikke en klassiker i VM eller EM-klubrunden. Jeg synes aldrig, de møder hinanden, vel? Så det er 10 år siden, de mødte hinanden. Det kan jeg altså ikke huske. Det er 10 år siden. Jeg ved ikke, hvor mange, der kan huske den her kamp for 10 år siden. Det er nok ikke mange, der kan. Og mange kan huske den her kamp for 20 år siden. For 18 år siden. Var jeg født der? Ja, det var jeg nok ikke. Så det kan vi ikke huske. Jeg siger 3-1 til Frankrig. Jeg tror, England scorer også. Men jeg tror, Frankrig virkelig. Jeg tror, Frankrig de tager den. Så ja, det er min prediction. 2-0 til Brasilien. Og i den her kamp, 2-0 til Brasilien. 2-1 til Argentina. 2-0 Portugal. Og 3-1 til Frankrig. Jeg håber selvfølgelig på Kroatien. Jeg håber på Kroatien. Og så Argentina, Marokko, Frankrig. Det håber jeg på. Men altså, jeg vil ikke blive ked af det, hvis England vinder. Hvis England vinder, it's coming home. Jamen, United får 3 verdensmester, ikke? Maguire, Shaw og Rashford. Rashford verdensmester. Jeg vil ikke være ked af det, hvis England vinder. Det vil okay, hvem vil helst have vinder her? Okay. Hvem helst vil have vinder? Det er Marokko 1. Vi helst have Marokko vinder. Det kunne være mest grineren. Så 2 Argentina. Kroatien er lidt ligeglad med, for de har været så meget på køre, ikke? Min prioritet, det er Marokko 1. Og så er det Argentina 2. Så vil jeg sige England 3. Og så tager jeg faktisk Frankrig som 4. Frankrig 4, og så Holland 5, og så kører det derfra, ikke? Men ja, min prioritet er Marokko 1, og så Argentina 2. Lad os bare holde den der, ikke? Men finalen, min umiddelbare bud lige nu, jeg skal give bud på finalen, Brasilien, Frankrig, og så vinder Brasilien i finalen. Brasilien kommer til at være for gode for Frankrig, det tror jeg. Det er min umiddelbare bud. Brasilien, Frankrig i finalen, det er mit bud. Skriv os prediction på kampene. Jeg siger 2-0 til Brasilien, 2-1 til Argentina, 2-0 til Marokko og 3-1 til Frankrig. VM er tilbage igen i morgen. Vi glæder os til det. Det gør vi. 100%. Vi glæder os til det. Nu er VM snart slut, og det glæder vi os også til. Måske. Ej, det glæder vi os faktisk ikke til. Det gør vi faktisk ikke. Det VM, det er meget, det er lækkert nok, ikke? Jeg har ikke været på at køre det her VM, men vi prøver, ikke? Vi prøver. Kroatien mod Brasilien. Det bliver en fed dag, det her. 2 dage med kvartfinalen, 9. og 10. Og så har vi den 11. Der har vi ikke noget championship. Og noget mere championship, det kommer godt også på, hvis man er ludoman. Det er man selvfølgelig. Ej, vi er ikke ludoman. Vi kan godt styre det. Det er helt, jeg kan godt styre odds. Odds og poker kan jeg godt styre. Men blackjack kan jeg ikke styre. Og rouletten kan jeg ikke styre. Og slot vil jeg nok ikke kunne styre. Vel? Og så har vi her semifinalen. Først semifinalen 13. Og jeg tror, det bliver Argentina mod Brasilien. For at overveje en semifinal, det kunne være fuck. Brasilien, Argentina, fuck, man, det bliver ikke meget større end det der. Det gør jeg faktisk ikke. Og så har vi en anden semifinal, hvor jeg tror, det bliver Frankrig mod Portugal. Ikke, jeg vil virkelig være glad, hvis Portugal ryger ud. Ikke, altså, jeg har virkelig stor sympati for Portugal-holdet. Portugal-holdet uden Ronaldo, men Ronaldo, han er simpelthen bare... Det er pigen, det er at se på, ikke? Hans opførelse, den er helt i skoven, ikke? Godt, vi snakkes ved. Mit hår sidder godt. Prøv at se den lille tukker her. Tuk. Vi snakkes ved, baby. VM kører på fuld klinge. Skriv os prediction på kommende, hvis I har lyst. Og så snakkes vi ved. Så kommer Premier League igen, og så må vi se, om vi skal se Premier League. Det må vi se, om vi finder... Vi finder lige ud af, om vi skal. Det kan man aldrig vide. Vel, det kan jo godt være Premier League Champions League. Det kan jo godt være, ikke, baby? Ses. Hej.